Thank you.
Aalborg Radio giver Romeo Finalbane 27. Thank you.
Mike. Whiskey Mike, hallo, 4-4 og der for hjemme til Gørløse og sige tak for det. Du står på en hele brun mark, men enden mod vest, gør du ikke? Det er lige over der nu, jeg kurer nu. Men den må man ikke træde i. Der er jo lige lidt glider hos den danke. Der er slag lige ved, så gerne lige forlader områderne. Yeah.